Jeg skal tale om tre ting kort. Og det ene, det er gaveprincippet. Det andet, det er filmprojektet. Og det tredje, det er fremtidsvisioner. Vi prøver at sætte programmene til de her fester sammen på den måde, vi både taler om fortiden, nutiden og fremtiden. Så det hele, det kommer med. Så den røde tråd bliver trukket. For alle, der har båret sagen igennem tiden, og dem, der bærer den nu, og dem, der kommer til at bære den i fremtiden. Og han har jo skrevet den her lille bog, der hedder Gavekultur. Jeg vil faktisk lige læse et par hapser op af den, fordi vi er meget inspireret af netop at bruge gaveprincippet. Fordi, jeg tør jo godt sige det, at jeg er selv forretningsmand. Jeg lever af at være forretningsmand. Men når jeg fonden og livets skole har administration samme sted, når jeg går ind i det andet rum, hvor der står fonden på døren og livets skole, så tager jeg en helt anden kasket på. Så er, der ikke noget forretning. Og det er en mærkelig måde at arbejde på, men der skal man tjene til det daglige brød, og det andet sted, der skal man slet ikke tjene nogen penge. og det er, jeg tror noget med Buddha sagde, hvis du skal afskaffe et system, så skal du først være ekspert i det. Så først skal du, noget af det stil i hvert fald, og det, så må man være ekspert i at være forretningsmand, for at være med til at afskaffe forretningsprincippet inden for sagen. Det er absolut der, hvor penge kommer ind, det korrumperer folk. Det er at ses alle vejen. Der skal en sindssygt høj moral til ikke at blive korrumperet af penge. Og derfor så har vi simpelthen valgt, der er mange, det er jo ikke bare en idé, jeg har fundet på, det er jo en, Martinus har fundet på, og den her lille bog, der hedder Gavekultur, som er en underbog til mine kosmiske analyser. Det var Einar Hjort, der rigtig skubbede os. Vi startede faktisk for 5-6 år siden i livets skole med at sidde og kræve 50 kroner op ved indgangen. Og det var simpelthen så besværligt, og så havde vi skiltet på, hvem hørte med til holdet, altså studieholdet, og hvem havde blå skilte på, og hvem havde røde skilte på. Det var og hundetegn om halsen, og jeg ved ikke hvad. For at sige det, det er et helvede. Så vi droppede det fuldstændigt, og så puttede vi den kasse ind, der står dernede. Og det har simpelthen kørt siden. Alle udstillingerne har kørt. Alt det, vi har lavet med informationsarbejde i Sverige og Danmark, hvis vi omregner det til menneskepenge, så ligger vi på stedet mellem 15 og 20 millioner danske kroner siden år 2000. Hvis det skulle være betalt i menneskepenge, altså hvis alle skulle have fulde lønninger, alle designerne og alle grafikerne og alle kontorfolkene og alt det der, det er jo mange, mange mennesker, der står bag det, og det er et fælles projekt med snesevis af mennesker i Sverige og i Danmark, der trækker det læs. Og vi har simpelthen holdt det der princip med ingen får løn for det, fordi det korrumperer simpelthen, hvor meget skal man så have, man får en lille smule og lidt mere og lidt mere, hvor går grænsen? Det er meget lettere at holde det helt rent. Altså det er simpelthen det letteste, og så holder vi også idealisterne indenfor i folden. Dem, der skal have projektlønninger, gider ikke, hvis ikke der er nogen løn. De er der simpelthen ikke. Så det er meget enkelt på en måde. Så gaveprincippet, jeg læser lige en lille bid op af Martinus, i stedet for at stå og sige en hel masse kloge ting her. I den her lille bog, der skriver han, at være rig eller fattig, altså den, der hedder gavekultur, er altså ikke på nogen som helst måde uomstødelige kendetegn eller udtryk for, at man er højt udviklet. Kristendommens største vismand udtrykte jo sin økonomiske situation således. Ræve have huler. Himlens fugle redder, men menneskenes søn har ikke det sted, hvortil han kan hæle sit hoved. At dømme menneskenes sande udviklingstrin på deres materielle rigdom eller fattigdom, vil således være i strid med alt absolut logik eller enhver fuldkommen beregnende erkendelsesmåde. Enhver, der udelukkende tager disse to nævnte faktorer som kendetegn eller målestok for udvikling, må nødvendigvis før eller senere komme til kort. Udviklingens mest ufejlbarlige kendetegn viser sig ikke i form af, hvor meget man ejer, men derimod i form af, hvor meget glæde man har, er i stand til at føle ved at yde sin næste noget af det, man ejer. Vort forhold til dette at give er vores forhold til udviklingen. Derpå ses det, hvor man står. Derpå ses det jordiske menneskes afstand fra at være et færdigt væsen, hvilket vil sige et den væsens tilstand, der i livets bog udtrykkes som det rigtige menneske. Dyrets natur er princippet at tage. Det virkelige menneskes natur er princippet at give. Og så den sidste, lidt længere hen i bogen, skriver han en ting til, som man også lige kan tænke over.
Hvis en gave kan resultere i selv den mindste efterfølgende fortrydelse eller forbitrelse hos giveren, så vil dette være et absolut ufejlbarligt kendetegn på eller bevis for, at gaven absolut ikke var nogen gave, men en hemmelig forudbetaling for et eller andet forventet gode. Den virkelige absolute gave er hellig og kan aldrig nogensinde afføde andet end glæde for sin giver, i det den kosmisk set kun kan være en udløsning af kulminerende kærlighed, hvilket vil sige en 100% følelse af lykke udelukkende ved at give. Kærligheden har ingen som helst tilknytning til at fordre. Den søger ikke sit eget. Derfor vil den fuldkomne gavegiver aldrig nogensinde komme til at vise bitterhed, uvilje eller fjendskab mod dem, han, hun har støttet eller givet gaver, i det han jo aldrig har ventet sig så meget som den mindste skygge af personlig fordel eller favorisering heraf. Han skriver mange, den her bog kan jeg virkelig anbefale, for ligesom at forstå det princip, fordi hele vores kultur, hele den vestlige kultur, også hele den østlige og den sydlige og den nordlige kultur, er jo simpelthen gennemsyret af forretningsprincippet. Det ligger jo inde i alt, hvad vi overhovedet foretager os. Så det er en stor øvelse. Det er en af åndsvidenskabens gaver, det er, at Martinus han afslører det princip. Forretningsprincippet er kosmisk set helt i orden, bare det er ligeværdi for ligeværdi, men det der er problemet. Ligesom man går ind i merværdi, så er det forretningsprincip. Og merværdi, det er det samme som moms. Ligesom man er momsregistreret, så er det forretningsprincip. Derfor har vi i fonden, vi trækker ikke momsen fra, vi kører ikke momsregnskaber. Det gjorde Martinus heller aldrig, man modregnede ikke på den måde der. Men det er jo det, jeg vil sige om gaveprincippet. Og vi holder det der meget strikt. Og jeg tror også, det er en af de årsager til, at vi tiltrækker så store donationer for så mange mennesker. Fordi de forstår, at der går ikke noget ned i lommerne på os. Det er det vigtige. Så vil jeg tale om filmprojektet. Vi springer til næste emne. Vi laver lige et cut. Nu handler det om filmprojektet. Der er stillet også et stort beløb i udsigt af anonyme sponsorer, som for at lave en film, som Martinus beskrev i hans 75 års fødselsdagstale i 1965. Og han beskriver på 6 minutter hen i sin fødselsdagstale, hvorledes at den film skal... Han siger, jeg håber at få lavet manuskriptet færdigt. Jeg har ringet til Ove Voldby og Per Brug Jensen, men de kunne ikke huske noget om det andet. Han sagde det, det kunne Per Brug udmærket huske. Men han kan ikke huske, at der blev snakket mere om det. Filmen skal vare 2 timer, og den skal vise analyserne for almenheden. Og filmen skal vise, at det kan betale sig at være et godt menneske. Altså, det er jo... så skal den... men altså, varigheden cirka 2 timer. Og vi har faktisk været på... vi har arbejdet sammen med forskellige filminstruktører for at finde også kendte europæiske filminstruktører. Men vi har faktisk ikke fundet den rigtige helt endnu. Og det er store kanoner, altså på europæisk plan. Jeg har sådan en fornemmelse af, at vi finder en i London, når vi kommer derover. Det er bare sådan en fornemmelse, jeg hele tiden har haft. Jeg ved ikke, om det sker, men jeg tror faktisk, der dukker en op, når det skal dukke op. Vi har prøvet 2, og vi må bare sige, de duede ikke. Så vi leder videre, fordi impulsen er der til at lave den. Og den skal sikkert ikke engang være på dansk. Danskerne er jo ikke så meget interesserede i det. Så vi tror, og den skal hedde Det Tredje Testamente. Alle de der andre forklaringer skal den ikke hedde. Den skal simpelthen hedde The Third Testament, The Continuation of the Bible. Vi går lige til bidet. Det er ikke noget med alle mulige søgeforklaringer og overspringshandlinger. Dem er vi kommet forbi. Så vi siger det usigelige, Det Tredje Testamente. Vi havde også tænkt på, at den skulle hedde Das Dritte Testament. Men ja, vi er gået lidt væk fra det. Jeg tror, den kommer til at hedde The Third Testament. Og der bliver speak over på den, tror jeg, til dansk og svensk og tysk osv. Det er nok den måde, det kommer til at foregå på, er vores vision. Og vi har rigtig dygtige folk på banen. De ypperste i Danmark og de ypperste i Tyskland. Og det kan også være, at de kommer på som de medarbejdere på en eller anden måde. Men vi taler en film i millionklassen.
Altså det skal virkelig, og vi går ikke i gang, og det, konceptet skal i virkeligheden laves efter Rolf Elvings lille introduktionsbog. Det skal faktisk være, efter den skal drejebogen bygges. Og det har jeg sagt til de der, de to første orkede ikke at læse bogen igennem, og så fandt jeg dem ikke gode nok. Og den er jo kun på 4 sider, så hvis ikke man kan overkomme at læse 4 sider igennem, og man er filminstruktør og har flere år, men Rolfes bog er efter min opfattelse den bedste bog, der er lavet, hvor man giver en kort introduktion, hvor du kan holde elevatortalen på, hvad er det, du studerer. Det kan du fortælle mellem 5. og 22. etage. Det længere tid tager det ikke. Og det skal ikke tage længere tid. Den normale kutume, det er, at jeg har taget en rejse herfra til Aalborg for at forklare, hvad det er, som er stadig. Men det skal gøres kort og præcist. Og det, opgaven, det er at lave en drejebog efter Rolf Elvings bog. Det er ikke noget, Rolf har fundet på, det er noget, jeg har fundet på, fordi jeg har brugt den til at holde introduktionsforedrag i alle mulige lande. Hvis man tager hovedafsnittene i den bog, hvad de handler om, gudsriget, reinkarnation, karma osv. osv., osv. og Kristus missionens fortsættelse, så er det ret enkelt. Og med den verden, vi lever i, der bliver brug for det der, i en tid, hvor man både bliver talt om håndsafhugning og hovedafhugning og stening af kvinder, så er det på tide, at den positive fortælling også bliver fortalt. Det er meget vigtigt. Der bliver jo, lyset og mørket mødes jo med hinanden, som Goethe sagde. Hvor der er meget lys, er der også meget skygge. Og der er den onde hylde med meget skygge i øjeblikket, men der er også meget lys. Så det er sådan set det, der er ideen med filmen, men vi forhaster os ikke. Vi tænker os om, når vi går ind i det her projekt. Og det er et projekt, vi vil fuldføre, og den skal gå globalt ud. Det er ikke sikkert, at det er en, der skal være på Arte TV eller RTV i Tyskland eller Danmarks Radio. Ja, vi vil slet ikke tilbyde dem til dem. Den kommer ud på en anden måde. Måske på nettet. Udelukkende. Men ja, nu skal jeg ikke tage for meget tid om det. Men filmprojektet, det er noget, vi kan snakke videre om næste år, hvor langt vi er nået. Det er noget, der kommer, det er seriøst ment. Og vi vil kun have de bedste folk til at hjælpe os med det. Og den skal selvfølgelig, der skal vise analyserne fra almenheden. Og han har jo også på et tidspunkt tænkt på noget med animationer, Walt Disney har nævnt. Og vi er lidt i tvivl om, hvad vej vi går med animationer, hammerdyrt. Der kommer vi op i, der bliver det 2-cifrede milliontal. Det har vi nok ikke penge til, men vi må starte et sted. Vi må se, hvad der kan gøres. Så det er bare den, og den tænker vi altså på. Der kan I godt glæde jer til den fortsatte forklaring næste år. Og så fremtidsvisioner. Det er tredje ting, jeg lige vil sige, bruge 3 minutter på at fortælle om. Fremtidsvisioner, der er, altså fondenes formål, der står jo helt klart, hvad der skal laves. Vi skal informere om det tredje testamentets eksistens globalt. Det startede det med at skrive op i Göteborg, og vi kopierede det bare, så det er jo ikke særlig genialt, hvad vi gør hernede. Men vi kunne godt se, at det går jo ud til menneskeheden. Det tredje testamente er jo for menneskeheden. Den går jo ud til alle racer, religioner og kulturkredse. Det er jo ikke en eksklusiv lille kristen klub heroppe i Nordeuropa, hvor vi skal fortælle om det tredje testamente. Det er jo et budskab af dimensioner, og det er derfor, at grunden til, at vi så her, det hedder det tredje testamente, vi opdagede, grunden til, at vi skal til London og holde udstilling, det kommer simpelthen af, det er det med at følge forsynet. Der er jo en, der skriver på Facebook, hvordan fornemmer du, at I følger forsynet? Jeg siger, det mærker jeg bare efter. Vi kommer ind, hvad sker der helt præcis? Hvorfor skal vi til London den 29. april? Det gør vi, fordi ind på standen i Aarhus, der kommer lige pludselig 20 engelsktalende mennesker. De står foran standen og begynder at spørge Hellebæl om en hel masse på engelsk. De var fra Cape Town, Johannesburg, Toronto og London. Og de stod, The Third Testament, det havde de godt nok. Det var det, der provokerede dem. Det er nemlig en mega fordel at bruge det begreb, fordi at det er jo så usædvanligt. Så de tror, at vi er enten gale i hovedet, eller det er en falsk profet, eller alt det der. Og de var nogle kristne, de var unge mennesker, de var i begyndelsen af 20'erne, og de gik virkelig til dem, fordi vi har skrevet The Third Testament. Så hvis vi havde nu skrevet kosmonaut, eller kosmetolog, eller det der, hvad man plejer at kalde det, så havde de jo slet ikke opdaget det. Så vi skrev jo simpelthen The Third Testament, og de blev stående hele formiddagen. Både Hellebæl var der, jeg var der, og Margit Kjeldsen var der. Vi blev afhørt på engelsk, og vi blev ret gode til det. Og jeg sagde, vi begyndte at fortælle om alt det der kosmonautsnak, så sagde jeg, nej, det skal ikke snakke, I skal snakke om Kristusmissionen, sagde jeg til Margit. Kristusmissionen og the spokesman, the Holy Spirit. Det er det, jeg skal tale om. Fordi det ved de med det samme, hvad er. Vi skal ikke give dem alle de søforklaringer, det bliver de skide forvirret af. I skal forklare dem præcis spot on, hvad handler det her om. Og
Så skete der jo det, at de var meget interesserede, og vi begyndte at pege på et par symboler. Mange sagde, at vi ville ikke høre nogen symboler. Hvad vil sige, hvad mener du det er? De vil vide, hvad du mener om det. Ikke om, vi står bare som papegøjer og læser op af et eller andet. Det er slet ikke det, det handler om. Og så tænkte vi, det må være tegnet til, vi skal til London. Det er jo klart. Og hvad skete der? Sponsorerne kom med det samme. Billetterne kostede ingenting. Hotellet kostede ingenting. Alt bookede sig i løbet af 5 dage. Var alt på plads. Og tænkte, det var da fantastisk. Det kørte jo, der var flow. Go with the flow. Og det er jo det var det der, og derfor kom det simpelthen som fod i hus. Der var ingen modstand på overhovedet. Og det tænkte jeg, der er forsynet med. Det er jo den måde, jeg også svarede hende der på Facebook. Forsynet, det er, når der er flow. Derfor har vi så lavet de her udstillinger, hvor der står The Third Testament. Og nu har vi så taget det tyske væk, og også endda det danske væk, så det kun er The Third Testament. Og så må vi se, hvad der sker. Om vi får en blodsud derovre, eller ligesom nede i tyskerne, hvor de står på Frankfurt, hvor han siger, når han siger, at der er stridt testament, så siger han, der er politi. Så ringer han til politiet, og det vil han ikke have. Men det kræver noget at stå på mål for det tredje testamente, fordi det giver modstand, og vi bliver jo trænet meget i modstand. Vi bliver trænet en hel del i Danmark her på hjemmebanen. Så der er vi blevet trænet, jeg er blevet trænet i 10 år på modstand, og nu er vi blevet hærdet. Så nu er vi klar til næste halvleg. Men altså, jeg tænker på det her, vi har virkelig tænkt på det der med London. Vi tager 4 personer derover og slår i første omgang, og I er selvfølgelig velkommen til at dukke op. Vi har lejet en lille stand, 2x3 meter. Standlejen i London er 5 gange dyre end det dyreste sted i Danmark. Det er simpelthen så dyrt, som man tror, det er løgn. Og så sagde jeg, jeg vil godt holde et foredrag om The Third Testament. Nej, det var der 5 års ventetid på. For nu skulle Louise Hay og Deborah Chopper og alle de der amerikanske kanoner, de skulle holde foredrag. Så må vi pænt stille os i rækken jo. Vi stillede op på venteliste. Men det er jo selvfølgelig også fint nok. Det kommer vel, hvis det kommer. Så kommer der et afbud. Vi må se, hvad der sker. Og formålet med at tage i London, det er selvfølgelig at grundlægge, ligesom vi gør i Aalborg, Aarhus, Odense og alle de andre byer, at grundlægge studiekredse. Jeg talte lige med forleden dag med Mary McGovern, hvor mange engelske bøger bliver der solgt på det amerikanske og engelske marked om året. Tallet var 8. Ikke 800, det var 8. Så der er kolossale... Hvis forretningsmanden vil sige kolossale markedsmuligheder. Jeg vil sige, der er ligesom, altså der er store muligheder for at gøre noget på det her felt. Og vi har faktisk, instituttet har stillet os et kæmpe lager i kontination til rådighed. Jeg har sådan 500 kilo bøger med derover, vi kan sælge, og vi har agter at sælge dem. Og det vi ikke sælger, det smider vi på Amazon, og så kan englænderne få det. Der findes ikke engang boghandel i England, der vil sælge bøgerne mere. Det er 4 år siden, we cleared the stock and sold them at spot price, sagde Watson Bookstore til mig. Der var ikke noget salg i dem. Nej, 8 om året i England, det går ikke. Vi gør et nyt fremstød, og så ser vi, hvad der sker. Og det kan være, vi får en blodtud, og jeg tror, vi er der bare en erfaring rigere. Vi må se, hvad der sker. Men vi har gjort det så kort efterhånden, det er bare The Third Testament, og så er det bare det. Og så har vi taget de 44 symboler væk, så vi har kun ganske få. Og så viste jeg før, at vi har lavet sådan en iPad-løsning, hvor vi har en iPad-stander, hvor vi kan vise alle 100 symboler, hvis vi står lige og bladrer dem igennem. Sådan så man kan vise meget på en lille plads. Det er egentlig det, der også er ideen med det. Og fremtidsvisionerne. Ja, vi kan se standen, når Chris tager det op. Men standen står faktisk, den her London-stand, vi nu taler om, det er den, vi viser herover til... Og i siden af standen, den kommer til at stå firkantet, men vi har sådan en lille, det kan være, at Chris kan vise mig, men der kommer til at sidde en iPad i. Sådan, så vi på standen har de her forskellige montre med det tredje testamente i originaludgaven fra Danmark, så de kan se, at det er en bog, der virkelig eksisterer. Og så den her, der kan man stå og dreje den ene vej og den anden vej, og der kan man se symbolerne, hvis man er gæst og ikke vil stå og snakke med os, eller vi kan stå og vise dem på standen. Så det er sådan set den praktiske måde at lave det på, og så lægger vi ikke skjul på, at det er the continuation of the Bible, for det siger Martinus jo, da jeg var. Og det var, jeg var meget i tvivl om, det var efter, at jeg studerede det i 20 år, men der så viser Rolf mig et rådsreferat, hvor der står, hvor de spørger Martinus, hvad er det, du laver? Det er fortsættelsen og afslutningen på Bibelen, punktum. Det var svaret, så tænkte jeg, det havde jeg læst i 20 år, før jeg fandt ud af.
Men det, i Brøndby, der lærer vi dem de første 5 minutter. Det er det, det handler om, venner. Og hvis de korser og slår 7 kors for sig, så er det forkert, de læser. Så vi klartekst, som tyskerne siger, sig med det samme, hvad det er. Og hvis ikke du kan tåle mosten, så må du lade være med at læse det. Men jeg kan jo kun sige, for de fleste, der læser det, og de får jo stor kærlighed til at læse det tredje testamente, for det hjælper jo dem i deres liv. Det giver jo ligesom Mogens Møller, man kunne høre det der, det har jo givet ham forklaringen på livets mening simpelthen. Det har jo givet ham ro i sjælen. Og det er jo det, der har gjort for mange af os. Det har virkelig hjulpet os. Og givet os utrolig mange forklaringer. Så er der nogen, der siger, at det er jo bare teori, alt det der. Og hvorfor bliver der ikke lavet noget mere gymnastik i timerne og sådan noget? Jamen, det er jo fint, alt det der. Men jeg siger, jeg går til yoga 3 gange om ugen. Det kan man jo bare gå ved siden af, hvis man vil gøre gymnastik eller gå gåtur. Det her, det er jo et intellektuelt studie. Og alt det der andet, man vil lave ved siden af, det må man jo lave ved siden af. Og man skal jo ikke gøre det. Det er jo ligesom kirkerne for eksempel. De vil jo lave alt muligt andet, end det den gamle kristendom er. Og der er også en masse, der vil prøve at gøre åndsvidenskaben til sådan en gymnastiksal. Men det skal det ikke efter min opfattelse være. Vi underviser i hans bøger, ligesom Rolf gjorde op i Klint for mange år siden. Man underviser på simpelthen livets bog. Og det handler ikke så meget om at stå og kunne brillere og være en stor foredragsholder. Det er selvfølgelig udmærket at kunne være det. Men det er endnu bedre at kunne føre dialog med folk om det. Det der med at brillere, det skriver Martinus meget tydeligt i en af småbøgerne. Hvis man er rigtig dygtig og rigtig god til at brillere, så går det ud over din intuitionsevne. Det er prisen. Det lukker ned for den. Så det er meget vigtigere, at vi kan formidle budskabet, og det er simpelthen kunsten at formidle budskabet. Hvordan man så ind gør det brainstormer vi jo. Jeg skal passe på tiden, kan jeg se. Nu 3 minutter, det blev til et kvarter. Ikke så godt. Og nu slukker du for lyset, så er jeg klar over, nu skal jeg gå. Okay. Men altså, fremtidsvisionen, det er at gøre noget mere udadvendt. Ligesom vi har uddelegeret alle de her 5 udstillinger til 5 forskellige grupper i Danmark, der selvstændigt. Vi har privatiseret sagen, som Rolf han talte om, da han trådte af for rådet i 1986. Nu bliver det privatiseret en gang til. Det bliver delt ud til. De har deres egne udstillingssystemer, og det er det samme. Ideen er i de engelsktalende lande og de tysktalende lande. Vi lærer folk at holde udstillingerne, lærer dem at lave studiegrupper, og vi laver flere og flere systemer, fordi der er flere og flere sponsorer, der det er vejen frem, simpelthen. Vi sender en nyhedsbrev ud til 350 personer om år per gang, og Ruts blad der, det kommer ud i 400 eksemplarer, og jeg ved, Cosmos nu kommer ud i 500 eksemplarer. Det er det, der egentlig sker, men der skal ske meget mere. For år tilbage var det 1000 kosmos, der er kun 500 i dag. Og alle de der oplagstal, de skal jo op, sådan så folk får kendskab til det. Det er meget vigtigt, at vi hjælper hinanden med at få det ud over scenen i virkeligheden. Ja, det var den korte fremtidsvision.